Og i den ene institution, så har de taget det billede der med fødderne og sanden. Det ser meget sjovt ud. Det er lagt op på Google Plus-gruppen. Så er der en anden institution, den vi arbejder sammen med, der har kigget på det, og så har de så lavet en chatterpix. Det vil sige, at man kan sætte øjne på og mund på, og så siger den noget. Meget enkelt, meget nemt tilgængelig app. Det lyder som om, der reklamerer for den. Det gør jo egentlig også, men altså, jeg er ikke satsmærks, eller det er for 1%. Men det er for at sige, at den virkede. Fordi når så det billede dernede igen bliver lagt op på Google Plus-gruppen, så på den anden institution siger, ej, hvor sjovt, nu har de gjort den helt sand, nu gør vi det med en pære i stedet for. Og nu gør vi med noget andet, nu får vi til at sige noget andet i stedet for. Så eksperimentet dukker op lige med det samme ved brug af den her helt enkle app. Det eksperimenterende fællesskab med børn, pædagoger, konsulenter, forskere og forældre, hvem jeg skal få med på det i de her åbne laboratorier. Børn og pædagoger bliver digitalt og globalt dannet. Digitalt og globalt dannet, fordi det handler om udveksling. Af hvad? Ved at lære at lege. Børn lærer hinanden at lege. En læringskultur, hvor de finder ud af, hvordan de leger de store lærer de små. Børn og voksne lærer at lege sammen ved at gøre det. Så altså, børn og pædagoger bliver godt ved at lære at lege, eksperimentere og kommunikere med hinanden i hver institution. Det er jo i 3. Vi har Google Plus-gruppen i Asebo. Og sammen med andre uden for institutionen. Hvis der er andre udenfor, så er det alt lige fra en anden institution til Chakalokas. De fælles kreative kulturer, det vi er sammen om, det er at finde på noget nyt. Ikke kun at gentage det, vi altid har gjort, eller det, vi gjorde før eller gjorde i går, men forsøge på hele tiden at udfordre og opfordre hinanden til at prøve noget andet. Så derfor den der snegl der og pigen der, synes vi er et fantastisk billede. Det er da godt et tænke på at sende det billede ud til nogle andre og se, hvad de kan finde på at gøre med det billede.